YouTube. I dag der skal vi lave kostbare challenge, og vi har Noras lillebror med. Og så har vi Nora med om bag kameraet. Og det går ud på, det er, at vi skal overlægge en sådan her. Silas må gerne tage bolden op i hænderne. Okay, 1 til Silas. Nu. Ram den. Ja. Okay. Så er min tur til at skyde den her, den skal ramme. Ja! Nu er det mig. Nu er det Silas' tur. Lad os se, om han kan ramme. Det kunne han så ikke. Så er det min tur. Så er det Dannys tur. Lad os se, om han kan ramme. Ej. Nu er det Noras tur. Jeg kan godt. Nej, han kan ej. Hvad sagde jeg? Så er det Silas. Så Danny. Nej, det gjorde det sgu ikke, Daddy. Jeg bruger sådan lidt tid på at stå og sætte chippen igen. Ja, men den er begyndt, og du... Okay, du kan godt ramme, please. Jeg har en lav. Sidst. Så nu er det Silas' tur. Kan han ramme? Det kunne han så. Så er det Dannys tur. Kan han ramme? Ja! Nu er det Noras tur. Lad os se, om han kan ramme. Så er det Silas. Han rammer igen. Nå. Så Silas han taber ikke. Forresten, den der taber skal skydes i røven. Kan Danny ramme? Nej! Yes! Hvem er det her blevet lov? Så. Nu er det Nora. Så er det min tur, jeg rammer. Nej, du gør. Ha, hvad sagde jeg? Nu er det Nora. Kan han ramme? Ja! Pis. Så er det Danny. Nej, du gør ikke. Ja! Så er det Nora. Kan han ramme? Nej. Yes. Så er det Danny. Den lille taber. Kan ikke finde ud af at ramme bold. Nej, Så er det Nora. Nej! Nu. Så skal Danny skydes i røven. Yes. Så er det mig til at skyde Danny i røven. Kom så, jeg kan godt. Hej YouTube, håber I nåede videoen. Husk at like og subscribe. Hvis I nåede videoen, hvis I ikke nåede videoen, så er det også fint, hvis I smider et dislike, men helst like.